Okay. Er du klar? Ja. Okay. 3, 2, 1, go! Nej, jeg har ikke set det der, hvor... Jeg kan bare hjælpe ned. Jeg bruger for lang tid på at... Pas på mig. Det bliver ikke rigtig godt der. Jeg tror ikke, der var så meget i den. Stop. 1.14. Nej, det går nok ikke. Ej, okay. Altså du skal lige have styr på den der, Mia. Det var fint det her. Der er ikke meget. Nej, det er faktisk rigtig godt. Lige prøve at have styr, når du... Kan vi ikke vise lige til sidst?